Eco-funktionen optimerer brændstofforbruget ved at styre motorydelsen, opvarmningen, aircondition og især afdukning. Det betyder, at accelerationen er mere kontrolleret og kørslen er mere fleksibel og økonomisk. Tryk på denne kontakt for at aktivere funktionen. Eco-indikatorlampen vises på instrumentpanelet for at bekræfte aktiveringen. Eco-tilstand deaktiveres ved at trykke på Eco-kontakten igen. Indikatorlampen slukker derefter på instrumentpanelet. Under kørslen kan du midlertidigt forlade funktionen og igen få fuld motoreffekt. Dette gør du ved at træde kraftigt ned på speederpedalen. Funktionen genaktiveres, så snart du giver slip på pedalen igen.